okay, Maja? Jeg vil virkelig gerne hjælpe dig. Det kan ikke fortsætte som her, Maja. Du er nødt til at lægge sagen mod ham. Jamen, jeg faldt bare. Vi kan ikke fængsle ham, hvis du ikke gider vidne imod ham. Jamen, jeg faldt jo. Klokken er 20.31 den 22.11.2014, og jeg starter afhøringen af Johnny Hansen. Så sidder du her igen, hva' Johnny? Det kan være, du vil fortælle mig sandheden den her gang. Hvad fanden snakker du om, mand? Jeg snakker om, at du gentagne gange har tæsket din kæreste. Hvad er det, jeg skal gøre, mand? Kælling ikke få noget at gå, hun faldt. Hun faldt. Det er fucking noget pis, det der, Johnny. Fat det nu, jeg har ikke gjort hende noget, mand. Det er fint, Johnny. Du får lov til at sove ned i detentionen. Ja. Vogn 69 er jeg taget ud med det samme. Skifter. Det er ikke, der forlader mig. Hvad fanden har du gang i, mand? Hvorfor fanden kunne du ikke bare have ladet han gå?